Kom. Ja, det er meget Jeg vil sætte dig til at sige til jer. Der var okay. Jeg må bare lade dig løbe af, du kan løbe af. Du kan løbe af, du kan løbe af. Du kan løbe af, du kan løbe af. Ja, det er det gæt kød. Jeg er der gang med det. Nej. Jeg må ikke bare løbe af hjemme. Okay, jeg er godt nok sat der. Nu er der ingen sammen med hovedet sat okay. Du må løbe med det sat fra dig. Det er godt ting at du. Ja. Tao qua. Tao gì mẹ? Nếu tao không mà mua cái chỗ ga, ok tôi cái chỗ ga. Đấy mẹ, để hai đứa cái đạn xì rồi, hả? Để đạn xì.